Ja, så er vi klar herinde fra Jokeri Park. Perfekt fodboldvejr, selvom vi er sent hen på sæsonen. Det er en udsat kamp fra den sidste spillerunde på grund af landsholdsudtagelser. Så spiller vi altså her en uge senere. Et af de måske vigtigste opgør indtil videre i den her sæson. Der er i hvert fald rigtig meget på spil for specielt Vejle Kolding, som skal forsøge at hænge på i toppen i forhold til Randers og Esbjerg. Vi starter med hjemmeholdet Vejle Koldings startopstilling. Der er ikke de store overraskelser. Det er faktisk den samme startelver, som for 14 dage siden spillede skuffende 2-2 i Næstved. Og den startopstilling, den er en velkendt af slagsen. De er uden Jakob Thær Sørensen, som ser ud for med en skade, og derfor så er der endnu en gang blevet plads til Dennis Faslagic ude på højrekanten, en spændende ung spiller, som vi nok skal se mere til, når kampen den går i gang. Og det her Vejle-mandskab, Alex Nørlund, det er jo sådan et mix mellem rutinerede spillere og så de her helt unge spillere, som Nikolaj Wahl også prøver at sluse ind på holdet. Mener du, de har sådan styrken til at kunne for alvor udfordre Randers? Ja, det tror jeg bestemt, de har. De har nogle unge spillere, som du siger, som er meget, meget pågående, opportunistiske i deres spillestil, og jeg tror bestemt, de har gode muligheder for at lave et godt resultat i dag. Og gæsterne for Randers har taget en ordentlig håndfuld af deres trofaste fans med. Lad os da også lige se på, hvilken startelver som træner Michael Hemmingsen han har valgt at diske op med. Her er der en enkelt ændring i forhold til det hold, som for 14 dage siden vandt overbevisende med 3-0 i Skive. Her er Jonas Kamper glædet ind i startopstillingen ud af glæde. Ronny Schwartz, og så er der altså den her 4-4-2, som de kalder den, men vi må formode, at Lasse Riese måske kommer til at være lidt mere tilbagetrukket i forhold til Frank Christensen, som jo er kommet godt i gang med 4 mål i sidste 4 kampe. Ja, det tror jeg bestemt, de vil prøve at ligge i en måske nærmere 5-mands midtbane end signaleret her 4, med Lasse Riese lidt trukket tilbage. En spiller, som skal ud og finde rum foran og bag ved Vejle Koldings 4-bakkæde. Så er det Frank Christensen, der ligger lidt mere stationær ind og tager dueller den foran målet. Men de har så vundet deres sidste 5 kampe, Randers. Hvad er det egentlig, der begynder at fungere så godt for dem? Fordi de startede jo ret træt, som jeg også var vidne her på TV2 Sport. Jeg tror, det er den her fornemmelse af, når man scorer mange mål, så fornemmer man som spiller, at man har spillet godt, man har virkelig fået gang i spillet, og jeg tror, det er det, der indfundet sig af Randers-spillerne frem for i starten, hvor de vandt måske nogle smalle 1-0 sejre, og alle gik og sagde, I er jo heldige, og det var ikke fanget det leveret. Nu har de fornemt, at de spiller godt, de scorer mange mål. De to hold mødtes i sæsonpremieren. Det gjorde de på Autosel Park i Randers. Her vandt Randers med 4-1 efter at Vejle Kolding havde ført med 1-0 ved pausen på mål af Sabo Soladic. Så altså også en lille revancetime for Vejle Kolding, som jo så gerne vil op og spille i landets fornemste række. Men spørgsmålet er, om det er lidt for tidligt nu for den her nye funktion, som er kommet i stand her til den nye sæson. Ganske godt besøg, som jeg også lige kan fornemme i baggrunden. Der forventes over 2.000 tilskuere til kampen, så vi er sikret festlige rammer for Vejle Kolding, og Randers de tørner sammen. Blomster til Steffen Kielstrup. Og så skal vi også lige have præsenteret kampens dommertrio, som bliver anført af Benjamin Hen Svedborg, og han bliver assisteret på linjerne af Dennis Vollenbjerg Rasmussen og Allan Ståhl. Og hvis vi lige skal prøve at kigge lidt nærmere på de to holds spillere, så har vi valgt en for hvert hold. Han er velkendt i dansk fodbold, Steffen Kielstrup, som er indbegrebet af en Vejle-dreng. Formstærk kaptajn har vi skrevet. Det er jo egentlig altid. Han spiller altid stabilt, Steffen Kielstrup, men han har altså endnu en gang været en vigtig spiller for det her Vejle Kolding-mandskab, som jo gerne vil op og presse modstanderne. I den henseende, der er han altså en vigtig skikkelse i det presspil. Hos Randers, der har vi valgt at sætte fokus på Frank Christensen, som jo startede med at være knap så farlig i den nye sæson. Spillede 8 kampe uden at komme på måltavlen, men de sidste 4 kampe, der har han scoret 1 per kamp, og altså op på 4 sæsontræffer. Så farlig Frank, ja, han er farlig igen. Farlig Frank er tilbage, hvor vi kender ham. Det har betydet Ronny Schwartz tid som en angriber er over for den her omgang, så en vital, person at få i gang for det her Randers-hold. Og det er, nu har vi sagt det et par gange, en utrolig vigtig kamp, Alex. Kan det gå hen og blive sådan en kamp, hvor det vil se 2 hold, der bliver lidt forsinkelige til at lægge ud med? Jeg tror godt, vi kan forvente, at det bliver en relativt taktisk affære.